Med husanlægget fra Infarm får du en effektiv løsning på problemet med ammoniakfordampning fra gylle. Vi har udviklet på anlægget i adskillige år, og i dag har vi en patenteret løsning. Af gyllens kemiske sammensætning, så op mod 50% af kvælstoffet forbliver i gyllen. Ændringen sker ved at tilsætte en nøje doseret mængde svovlsyre, der sænker gyllens pH-værdi til ca. 5,5. Svovlsyren omdanner gyllens ammoniakindhold til ammonium. I modsætning til ammoniak fordamper ammonium ikke. Gyllet i stalden øges indtil den maksimale mængde er nået. Gyllen bliver løbende forsuret i staldens omrørgrav. Forsuringen sker ved at tilsætte gyllens svovlsyre under stadig omrøring. Forsuret gylde pumpes løbende rundt i staldens kanaler. Når gylleniveau er nået og topføleren aktiveres, pumpes en del af den forsurede gylde over i lagertanken. Resultatet er en minimum 50% nedsættelse af ammoniakfordampningen, optimal udnyttelse af gyllens kvælstof, fuldautomatisk gyllehåndtering, fritagelse for nedfældning af gylde på fodergræsarealer, fritagelse for etablering af flydelag på lagertanken, opfyldelse af lovkrav ved udvidelser af bedriften.